Det er Henrik fra Damsgaard Data. Jeg vil vise jer det næste projekt, jeg har på skrivebordet her. Det er lidt en gammel kællinge, som jeg har bygget mange af. Men det er et super godt system til en pris under 6.000 kroner. Og når man er nede i det her prissegment, der hedder 5.000 til 6.000 kroner, så bliver man lidt presset på, hvad for nogle dele man kan vælge. Og man bliver nødt til at indgå nogle kompromiser for at få et system i den her prisklasse. I det her projekt vælger jeg igen at tage udgangspunkt i AMD Zen 2 processor Ryzen 5 3600, som faktisk udkom allerede tilbage i slutningen af 19. Så i princippet en processor med 4 år på bagen. Men det gør den ikke dårligere, og den er rigtig skarpt prissat i dag. Derfor er den stadig relevant. Den her ligger en gros til omkring 450 kroner plus moms. Og det er bare stadigvæk et lille kraftcenter i forhold til, hvad du ellers kan få på markedet i dag. Er du over i Intel, så er du nede i noget i3. Det tror jeg ikke engang, du vil få til den pris her. Det er som sagt en 6-kernet processor, 12 sager. 6-kernet, 12-trådet processor. Og har en basisfrekvens på 3,6 GHz og kan booste op til 4,2 GHz. Rigeligt af kræfter til, hvad 95% har brug for. Igen, det er grund til at vælge lige præcis den her. Jeg kan godt få en nyere processor, men der kommer jeg til at gå på kompromis med, hvor meget L3-cache de har indbygget. L3-cache er en midlertidig hukommelse, som er super vigtig til spil. Og der har den her 32 MB. Går du over i de billige, nyere generationer, Ryzen 4500, Ryzen 5500, så er du nede i 16 GB L3-cache. Så derfor er den her stadig relevant. Den her vælger jeg så at parre sammen med et B550 bundkort. Det tror jeg også, jeg har forklaret før, at det her er i den absolut billige ende, og igen, for at holde prisen ned, er det nødvendigt. Men man kunne godt have fået et billigere chipset. I det tilfælde her har vi 550 chipsettet. AM4-platformen, som den her hedder, starter nede på A320, så hedder det B450, så hedder det B550, og så er vi oppe i A620. A-serien er et billigere, eller ja, et lidt ringere produkt, men den store forskel på A- og B-serien er, at B-serierne kan overclockes, fordi Ryzen-processorerne er ulåst. Grunden til, at jeg så vælger en B550 i forhold til en B450, er, at den her understøtter PCI Express 4.0, og det gør 450'erne ikke. Og det gør jeg for den årsag, at mit grafikkort også er PCI Express 4.0. Og når du er nede i lidt billigere grafikkort, kan du godt begynde at skyde dig selv i foden. Det er kun at vælge et PCI Express 3.0 bundkort. Så, men igen, et billigt bundkort, men med de funktionaliteter, som hovedparten har brug for. Går så til RAM, kører jeg også fuldstændig standard, klassisk 2x8. 16 GB RAM er stadigvæk industristandarden der inden for gaming. Nogle kører 32, men der er relativt få spil, der kan udnytte så meget RAM endnu.
Det kommer selvfølgelig. Og selvfølgelig også en flydende overgang. 2x16, nej, 2x8, 3200 MHz, CL16, helt klassisk, billig RAM. Når vi er ved processoren, så kunne man godt vælge at køre med den standard AMD-processor. Jeg vælger dog i de fleste tilfælde at gå et niveau op. Og i det tilfælde her kører jeg Arctic A35 processorkøler, som er super god til prisen. Den almindelige standardkøler er også fin nok, hvis det skulle være virkelig skrabet, men da der ikke følger nogle standardkøler med den der, så skal jeg alligevel ud og købe en. Så kan jeg lige så godt lige bruge de 40 kroner ekstra. Og det sagt, så kommer vi til en af de vigtigste dele i en gamercomputer. Det er selvfølgelig grafikkortet. Og på grafikkorthylden er der rigtig mange valgmuligheder. Og lige nu er der ligesom 3 producenter. Der er Intel med deres nye grafikkort. Og så er der selvfølgelig Team Rød, AMD og Team Blå. Nej, Team Grøn hedder det så, Nvidia. Og jeg vil sige, i dag skal man kigge efter et grafikkort med minimum 8 GB RAM. 8 er fint. For få år siden var standarden 6 GB RAM, og for få år derfor var det 4 GB. Og det er sådan, fordi spillene sætter større og større krav til. Der kommer flere og flere fine detaljer i spillene, og derfor får de efterhånden brug for mere og mere RAM til at håndtere den del. Så i det tilfælde her har vi 8 GB RAM, et AMD RX 6600 grafikkort, som er et rigtig, rigtig fint sådan entry-level grafikkort. Trækker alle spil i Full HD, og jeg vil også sige 1440. Trækker den også alle spil med over 60 frames per sekund. Harddiskmæssigt er vi over i mange år kørte man klassisk mekanisk harddisk, så gik man over til SATA SSD harddiske, og i dag er vi over i M2 diske. M2 diske kan stadigvæk være SATA, eller det kan være PCI Express, og det er simpelthen dataoverførselshastigheden. Det kommer an på. Jeg vælger som standard et sted mellem 500 GB og 1 TB. Det er fint for de fleste. Du kan altid sætte mere i. Jeg kører PCI Express 3.0 i det tilfælde her. Du kan også godt få PCI Express 4.0 og endda de helt nye 5.0. Men den reelle forskel kan man simpelthen ikke mærke som almindelig bruger. Og så har vi kabinettet, det har jeg ikke lige taget med ind. Det er mit standard old fashion, som egentlig står herovre ved siden af, I kan se. Som er færdigbygget. Mit Thermaltake S100TG. Som jeg er ret godt tilfreds med, og en gang imellem er lidt svært ved at skaffe, men når jeg kan skaffe det, så køber jeg hjem til lager. Hvad har vi ellers tilbage? Så har vi egentlig nok også den mest oversete del af en computer. Strømforsyningen. Og jeg må indrømme, at de første år, jeg byggede gamercomputer, gik jeg lige til den billige side af strømforsyningen, og det medfører altså nogle reklamationer, hvor strømforsyningerne var stået af. Det har jeg lært af, så nu kører jeg som udgangspunkt den her model, som er et 750 watts modulær strømforsyning, cold rated fra Kugra. 5 års fabriksgaranti. Og en super strømforsyning, der dækker, altså den her bruger jeg som standard næsten uanset hvad grafikkort jeg sætter i, med mindre I er oppe i en dyre ende i børserien fra Nvidia. Det er sådan set de basiskomponenter, sådan en computer består af. Og den går jeg bare i gang med at samle, og så får I nok et skud fra bogen, når jeg er færdig, se det endelige resultat. Men
Lige hvad der kommer i af lys og sådan noget, det har jeg ikke helt besluttet endnu. Og man kan sige, fordelen ved den her konfiguration er, at processoren kan godt trække et større grafikkort. Den kan også trække et mindre grafikkort. Så jeg har sådan en basisk computer på lager, som kan konfigureres ud fra, hvad kunden ønsker. Det er klart, at går man op i en 4080 Nvidia grafikkort, så er det ikke den der processor, man skal have. Men jeg vil sige, et godt stykke op i 30-serien, så er den her rigeligt fint. Altså. Men jeg vender tilbage, når jeg har et overblik over tomme papkasser og et fyldt kabinet med gode sager i. Så vi ses til den tid. Hej! Så er computeren ved at være klar til salg. Og som I kan se her, så valgte jeg at gå lysshow-vejen den her gang. Så der sidder 240 mm blæser oppe i toppen, og der sidder 220 mm blæser i front. Og så sidder der den standard 120 mm blæser, som kabinettet bliver leveret med. Og som I kan se, så kører Furmark grafikkorts benchmark test i baggrunden. Den spytter 132 frames per sekund ud i Fuld HD. Og den kører med en max temperatur på, skal jeg se, 55 grader. Og jeg har lige kørt test på CPU'en også via programmet Cinebench R23. Og der får den multicore score på 9506. Så alt i alt et semi-kraftigt system til prisen, synes jeg. Men den er på lager nu, og har du interesse, så ring eller skriv. Lige præcis den her model er til omgående levering, eller også så får jeg selvfølgelig nye dele hjem, hvis den skulle være solgt i mellemtiden. Det var vist alt fra i dag. God weekend, og hygge jer derude.